Velkommen til, jeg har et bedre hus end du har. I dag skal vi se på et seriøst fedt hus. Det her er så sejt. Det her, det er ejet af de syv små dværge. Kom, vi smutter ind. Der er lidt trangt herinde, det går nok. Se der. Selvportræt. Easy selvportræt. Easy. Masser af plads herinde, som I kan se. Videre herover. Easy plads. Og hvis I kommer med herud, åh ja, der var et AP-fest, så Dumbo ligger stadig ned. Han er stadig lidt fuld. Kom. Vi skal jo lige ud og se den pæneste have i landet her. Den pæneste have i landet her. This is the real fucking deal. Og herover. Smækker lige døren i. Oh damn. Det er noget af en blomsterhave. I næste episode, fordi jeg har taget over det her hus i en hel uge, så i næste episode burde mit nyeste pynt være kommet fra eBay af. Så vi ses i næste episode. Hej.